Og velkommen til... Nå ja, der er også nogen derude. Hold kæft, hvor fedt. Fantastisk. Og ude på internettet og alt muligt. Vi har fået lov til at give en koncert rundt i kanalerne her. I sådan en lille trio-version af vores band, I Think You're Awesome. Det er fantastisk at være med til Harbor Concerts og være her på Bodhi og spille. Vi glæder os. Håber, det bliver... bliver lige så hyggeligt ude på, på bredderne, som det er her ombord. Vi starter med et nummer, som hedder Bill. Thank you.
hold kæft, hvor er det fedt at sidde her og spille. Det er en helt vidunderlig oplevelse. Tusind tak til hele Desire Crew omkring Harbor Concert. Den her lille udlejningsbåd Bodhi, som er fantastisk skøn at sejle rundt i. Vi fortsætter med et relativt nyt nummer, der hedder The Distance.
Hold kæft, hvor er det en helt fantastisk oplevelse at sidde her på den her båd og spille musik for jer alle sammen. Vi fortsætter med et LLL gammelt I Think You're Awesome nummer. Det hedder Everyone's a Comedian. Thank you.
Tusind tak. Kæft, hvor er det hyggeligt. Vi har været en tur rundt i kanalerne. Nu er vi kommet til Yum. Shit, det er fedt. Vi fortsætter med et nummer, der passer meget godt. Det hedder People Who Love Each Other.
Jeg har fået en executive decision fra Hanne, der står for det her fantastiske arrangement. Jeg giver hende en kæmpe hånd. Kan I høre? Ja. Endnu mere! Det er hendes skyld, at der hver anden onsdag, hende og selvfølgelig det her crew, bag Bodhi og bag Harbor Concerts, der er skyld i, at der hver anden onsdag er koncerter i det her område på den her helt fantastisk hyggelige måde. Man kan følge Harbor Concerts og Bodhi på Facebook og tjekke ud, hvad det næste bliver og hvad for en rute båden sejler. Vi slutter af med et nummer, som hedder Be Kind to Your Neuroses. Nu har jeg fået en ny beslutning. Okay, vi sejler ned mod skolen i Sydhavnen, og vi synes, I skal gå med. Vi sejler langsomt. I har brug for motionen. Eller det har I ikke. I ser pis godt ud. Men vi har brug for, at I lytter til jer og følger med. Det har været en fantastisk lille sejltur. Den bedste, jeg nogensinde har haft. Tusind tak, og håber, I vil kigge med ned mod skolen. Thank you.
Thank you.
Tusind tak. Vi har simpelthen på grund af rutens så har vi fået tid til et lille ekstra nummer. Det bliver et forholdsvis nyt nummer, der hedder Part 5. Udover Part 5, så hedder den også The City. Thank you.
Tusind tak. Jeg kan simpelthen ikke sige nok, hvor fedt det var at være på den her lille tur rundt i Københavns kanaler. Og endelig være ude og se de mennesker, man spiller for. Hold kæft, for har det været fedt. Tusind tak til Harper Concerts for at invitere os. Og en kæmpe hånd til Lars og Alex, og det, mig selv for den sags skyld, fra I Think You're Awesome. Vi synes, I er fantastiske. Tusind tak. Jeg har fået besked på at fortælle, at om 20 minutter, så begynder regnen. Så skynd jer ind og få en øl. Og have en hyggelig resten af ugen. Vi ses.